God dag alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag skal vi snakke om en app, der hedder Gravitas. Og det er en app, som er helt gratis, og som jeg selv personligt bruger, som holder styr på dine vægte og dine øvelser og dine træningsprogrammer og dine PR's. Men mere om det senere i videoen. Men jeg tænkte bare, at vi lige hurtigt går igennem den. Jeg har lovet at lave den her video meget, meget lang tid, og nu kommer den endelig. Så ja, det første jeg gør, det er at gå til App Store og så bare søge på Gravitas. Super simpelt. Jo, vi står forkert. Super simpel, og det er den sorte her. Så den åbner vi, efter jeg downloader den. Det første, jeg kommer ind på, når jeg har lavet jeres profil, jeg anbefaler altså bare at logge ind til Facebook, fordi det er nemmere. Det vil vi komme ind på senere, hvorfor det er en dejlig ting at kunne, en nemmere ting at kunne. Så kommer jeg ind på jeres forside, og den vil nok være en smule mere tom end min. Jeg har næsten 250 træninger herinde, fordi jeg har brugt den i lang tid, men jeg er altså bare ret tom. Det første og det vigtigste, i hvert fald det, jeg tænker, at de fleste vil bruge det til, det er at lave træninger. Så nede i bunden, der står der Start a Workout, der trykker vi. Men så har vi tre muligheder. Først vil jeg hurtigt snakke om training programs, og det er noget nyt, som Gravitas har, man kan sige, inkluderet i det. De koster alle sammen penge, og de er lavet af nogle kendte bodybuildere og nogle, man kan sige, styrkeløfter, for eksempel her, Clarence Kennedy 10-week weightlifting. De koster alle sammen penge, det er ikke noget, jeg selv har brugt, så jeg ved ikke, hvordan det hele foregår, men hvis jeg har lyst til det, kunne jeg eventuelt gøre det. Så trykker vi der igen, og så har vi blank workout eller repeat workout. I sikker, vi starter med blank workout, og der kommer vi på en meget top skærm, men vi har to ting, vi trykker på. Det er exercise og superset. Vi starter med at trykke på exercise, så vi ser en meget, meget, meget lang liste med øvelser. Og der er stort set alle. Der har ikke været en øvelse, som hvis der ikke har været en meget, meget specifik, specielt cluster-set-agtig øvelse, som jeg kan kunne finde herinde. Og hvis det nu er, du ikke kan finde den, så kan du bare søge på Kickhead-delt, og så vil der komme, man kan sige, new exercise frem, og der kan man bare trykke, hvis jeg kunne få lov til det, yes. Så den hedder KKDR, og så skal man vælge, om den er weighted, om det er en bodyweight-øvelse, eller det er en timed-øvelse. De fleste, man kan sige, øvelser er weighted, det vil være bænkpres, squat, normale styrketræningsøvelser, kunne gå normale, så det vil jeg lige til KKDR. Men lad os kigge på en reel øvelse, ikke KKDR. Vi kan tage deadlift for eksempel. Når I vælger en øvelse igen, efter jeg har lavet den, så tager Gravitas automatisk og smider den. Det er lavet sidst ind, fordi så man kan sige, bedre kan holde styr på, hvor man har været. Så nu sidste gang, der lavede jeg 3x5, 165 kg. Og så dæmmer det fra. Så vi kan bare lige trykke herned, og så trykke clear. Så starter vi en helt frisk. Så lad os bare sige, at jeg havde 3x3 på 150 kg deadlift. Så vil jeg starte med under første sæt og skrive 150x3. Så det er 150 kg gange 3 reps. Og for at gøre det en lille smule nemmere, så er der et kryds under sættene, og der kan man bare trykke 2 gange, og så får man 3 sæt i alt. Og på det gule flueben kan man så trykke, hvis man har fuldført et sæt, og det kan man gøre så i løbet af træning, indtil man er færdig. Så er vi færdige med vores 3 sæt, men hvis der er nogen af jer, der bruger RIR, Reps and Reserve, så kan vi også bruge det i den her app. Så hvis du trykker på 3-tallet i det færdige sæt, det Achieved sæt, så over til højre, der er der et R, og hvis man trykker på det, så står der How many reps could you have done? Og så er der, man kan sige, fra 0 til 4, og så plus 5. Men hvis vi bare siger, at jeg havde 2 i tanken der, så trykker vi 2, og så styr på den. Det der er også smart med Gravitas, det er, at den holder styr på dine PR's. Så hvis vi bare lige smider et sæt ind, lad os bare sige, at jeg har lavet 220 kg for 8, fordi det ved jeg, det er mere, end jeg nogensinde har skrevet ind. Og hvis vi trykker, bang, så står der en PR. Haha, hvor smart. Det man så lige skal have i hovedet, det er, hvis man bruger RIR, eller den der R-funktion, så skal man bruge det på alle sine sæt, også fremadrettet. For hvis man ikke skriver det ind, så tror jeg Gravitas, at det er RIR 0. Og man kan sige, hvis jeg laver 220 for 8 med RIR 1, men ugen efter laver det med RIR 2, så er det en PR, hvis jeg skriver RIR 2. Hvis jeg ikke har skrevet RIR på, så vil jeg ikke se det som en PR. Så det er sådan, man smider øvelser ind. Hvis du gerne vil lave et superset, så er det også meget simpelt. Man trykker bare på superset og vælger 2 øvelser. Bang, så er det smidt ind. Dejligt simpelt. Inden vi går videre, så vil jeg bare lige sige, at jeg ved ikke, at der er mange informationer i den her, men jeg vil altid bare anbefale at downloade den, og så bare løbe rundt med den. Den er super simpel, når man først kommer i gang med den, og når man har brugt det i nogle uger, så er det second nature, og så, ja, så kører det bare ud af. Dropset er også noget, der er nogen, der bruger. Der kan man bare skrive tryk på de tre prikker over i højre side under et sæt. Bang, add a drop, sådan der, og så har man et drop. Og så kan vi bare sige, at der er 50 for 5, stort dropset, og så er det det, og så har jeg lavet et supersæt.
Dejligt, dejligt simpelt. Så vi fjerner lige den her, så kan jeg lige vise jer den anden funktion, den tredje funktion. Start a workout, og så har vi repeat workout, og den kan jeg rigtig godt lide. Jeg kører faser sammen med Morten, så det er de samme træninger uge for uge i hele fasen, som vi siger i forløb. Så hvis vi trykker repeat workout, så kommer alle mine træninger frem, jeg har lavet nogensinde. Så lad os bare sige, at jeg er for eksempel i gang med fase 8, og hvis jeg skulle lave min dag 1, som er her, så vil jeg trykke på den, og så kommer hele træningen frem. Haha, smart. Så skal man ikke sidde og skrive alle sine øvelser og sætte ind igen. Det er bare en masse tid. Så på venstre side kan I se, hvad hedder det, det træning, jeg lavede sidste uge. Og så hvis jeg nu lavede en PR, lad os bare sige, at jeg lavede 105 for 6, så vil jeg skrive det ind, og så videre, hele vejen ned. Og så når man er færdig i træning, så trykker man finish op i højre hjørne. Nu er vi kommet til afslutningssiden, når man er færdig med sin træning, og der har vi nogle forskellige ting, vi kan udfylde. Navn, der kan jeg godt lide at kalde den noget som noget i stil af fase 8, dag 1, eller mandag eventuelt, og så eventuelt hvad jeg træner, det kan være bryst og ryg, hvilket er det i det her tilfælde. Torden. Så der kan man sige, det kalder jeg det. Det synes jeg er en meget fin idé, hvis man skal kopiere træningen ind. Så er det meget rart, at det har et navn, som man kan huske, og så man ved, den rigtige træning, man kopierer. Så er der location, og der har Graftus været så fint, at de har været blevet noget bedre til at faktisk at finde de centre, specielt i Danmark. Da jeg startede med den, der havde jeg fx ikke telefonvej. Det har de nu. Den vil jeg så vælge. Så vi kan skrive længden på træning, og der kan man skrive ja, meget langt, hvis man har lyst til det. Den har ikke skrevet nogen tid på af sig selv. Det har Graftus ikke gjort, fordi det er i grunden kun har taget 2 minutter, fordi jeg prikker dem alle sammen ind. Men hvis man nu har sine prikker igennem træning, og det er taget 1,5 time, så vil det automatisk smide den reelle tid ind, hvilket også er meget rart. Så kan man også add en note, så kan være meget rart at holde styr på. Så hvis ens venstre skulder drillede, så kunne man eventuelt skrive venstre skulder drillede. Og så kan man holde styr på, ja, hvad der skete i løbet af ens træninger. Det kan også være, at bænken var en lille smule irriterende, fordi man har sovet dårligt eller noget andet. Så kan man også skrive det ind, så man kan kigge tilbage på det og se, okay, min træning var god eller dårlig, hvad der nu skete. Og så kan man skrive noten, hvorfor det var det. Det kan jeg også meget lide at gøre nogle gange, hvis der nu er noget, der er vigtigt at skrive. Så kan jeg også share på Facebook, det gør jeg ikke, men det kan jeg også have lyst til. Og så kan man skrive sin bodyweight ind, hvis man også har styr på det. Det gør jeg personligt ikke, fordi jeg har en anden app til at gøre det. Men Graphisys har også sådan en graf-værktøj. Hvis man skriver sin bodyweight ind, så kan man også holde styr på det. Det kan være smart for styrkeløfter, hvis de gerne vil holde styr på, hvor meget de vejer for til de løfter. Det er bare ikke så vigtigt for en bodybuilder som mig. Så vi trykker submit op i højre hjørne, og så submitter den til ens forside igen. Og så heroppe, som I kan se i toppen, der står træningen. Så kan man gå ind på den. Wow, wow, wow. Sådan der. Det er også kan lide ved Graphisys, det er, at de har et fællesskab derinde, som man kan holde styr på, hvor man kan adde hinanden. Det var en af grundene til, at jeg anbefalede, at man bruger sin Facebook, fordi det er nemmere. I stedet for at lave en profil, så er det nemmere at finde hinanden, hvis man er venner på Facebook for eksempel. Så oppe i toppen i midten, der vil I se 3 personer, og det er, man kan sige, hvor alle mine venners træninger er. Så alle de gange, hvor de personer, jeg er venner med inde på appen, har lagt den træning ud, så vil jeg kunne se dem herinde. Vi har for eksempel Eric Helms træning, jeg er venner med. Det er også mærkeligt. Følger jeg, kan man sige, I don't know. Så kan man se, hans træning her, det er 2 dage ude fra New Zealand Muscle Mayhem, er mit guess. Og så her kan vi se hans træning, som I ser ned i bunden, der er en Ahmed Khalid, har skrevet good luck, og det var sødt af ham at skrive. Og så kan man skrive en kommentar eller noget, eller man kan fistbombe, som er lidt en like, I guess. Sådan en rigtig bodybuilder-agtig fistbombe. Det er sådan en rigtig Morten-ting. Morten vil elske den her. Så der kan man se sin venners træning. Og herovre på Globen, også oppe i toppen, der vil man så se alle træninger, der er blevet smidt ud. Man kan slå fra, så ens træninger ikke ender herinde, men ja, hvis man ikke har lyst til det, men ellers bliver den automatisk smidt. Så hvis man nu har lyst til at følge en ny, vi kan selv kigge på Sam Maxi her, så kan vi se hans træninger. Vi kan ikke fistbombe ham endnu, fordi vi ikke er venner med ham, men hvis vi trykker op på Add as a Friend, så vil vi kunne gøre det, hvis han vil vores ven i hvert fald. Så yes, det er sådan den mere sociale del. Så kommer vi ud til højre her ved de 3 streger, og så kan vi komme ud til Analytics-delen. Og det synes jeg faktisk også er en rigtig fed detalje, hvis man godt kan lide at nørde statistikker. Jeg har en masse op her, men i toppen der har jeg fx total volumen, og det kan man både vælge på den weekly og daily. Så kan man kigge på sin volumen i løbet af ugerne eller dagene. Det er i kilo, hvis jeg ikke husker helt forkert, men det er i hvert fald det totale antal kilo, man har løftet i løbet af træninger. Yes, og så kan man også gøre det med øvelser. Jeg har fx bænkpres her.
Og så man kan sige, at hver af de tre streger med sin farve står for noget forskelligt. Så er der volumen, totalt sæt og totalt reps. Og de følger meget godt hinanden, hvilket også giver meget god mening. Men det kan man gøre med ja, alle øvelser. Så tryk op på krydset, så kommer der en masse frem. Dem kan I selv kigge på, det er så vigtigt. Jeg vil bare lige vise den her. Og så den sidste ting, det er standings. Og her kan man kigge på forskellige øvelser. Hvis man nu tager bænkpres, så vil den komme frem. Så trykker vi der. Og så vil vi komme ind og se sine, man kan sige, standings i forhold til ens venner. Hvem der har den største eller den stærkeste bænkpres. Den vælger i forhold til calculated bænkpres. Så hvis nu vi skal kigge på Frederik Bodal her. Han har kørt 110 kilo for 9 med en enkelt tilbage i tanken, hvilket vil give ham en one rep max på 147, og derfor er han på, hvad hedder det, anden pladsen. Så det er sådan lidt den måde, den gør det på, men det kan være meget sjovt. Ja, ting at gøre med sine venner. Det kan være meget sjovt at tænke at sammenligne med sine venner, hvis man har lyst til det, og se hvem der er stærkest. Det kan bare gå ud over, hvad hedder det, din træning. Bare fordi jeg vender med så. Og det tror jeg egentlig var det. Der er også nogle andre ting, hvis jeg har lyst til at kigge på dem. Men jeg synes, den er super, super fed, den app, og jeg har brugt den i rigtig, rigtig lang tid. Den er simpel, den er gratis, og jeg kan ikke anbefale den mere. Den er dejlig simpel, i stedet for at have en blog med. Hvis man godt kan lide have med, skal man blive ved med det. Men hvis man gerne vil have det på sin telefon, så kan jeg ikke anbefale den her app mere. Så jeg vil bare gerne sige, mange tak fordi I gad med. Jeg håber, I har lært noget af videoen, og så håber jeg, I har lyst til at give appen et skud, for den er virkelig det værd. Så mange tak, fordi I gav os med. Hej.